Hej YouTube. Modern Warfare Tøsen her. Og det er min første video, som der var sådan, bliver en velkommen til min kanal. -agtig. Også for at spille. Skal lige sige. Jeg er ikke den bedste til det her. Det er lang tid siden jeg spillede det. Jeg fik det, så spiller jeg det ikke så meget, så spiller jeg det rigtig meget. Og så spiller jeg det bare ikke, når jeg ikke spiller det i mega lang tid. Så derfor skal jeg lige... Wow, ja. Oh shit. Oh fuck. Nå. Og så vil jeg også lige sige, hvad for nogle ting, der kommer på den her kanal. Det kan godt være, at jeg hedder Modern Warfare Tøsen, ja. Men der kommer ikke kun Modern Warfare videoer, der kommer også Minecraft videoer og... Jeg havde det der navn. Minecraft video og måske, jeg tror der kommer Counter-Strike, når jeg får et nyt headset. Det får jeg næste uge, tror jeg det. Det regner i hvert fald med. Og det er ikke fordi jeg har bestilt det, så det kommer om en uge. Det er fordi jeg bestiller det først i næste uge. Og ja, jeg tror ikke der er så meget andet, men ja, var der noget andet? Jeg ved ikke helt rigtigt. Ja, jeg er så en pige, som I nok ved. Og der kommer slendervideoer. Det mangler at sige. Der kommer nogle slendervideoer, når jeg sådan får mit headset, fordi der er mange ting, jeg ikke kan spille, hvor den optager lyden, hvis jeg ikke har et headset. Jeg har et headset, der går i stykker, men det virker ikke. Og så, ja, Modern Warfare, det er det eneste spil, jeg kan spille, hvor den så optager lyden med. Så derfor spiller jeg det lige nu meget tit. Så det var bare det. Vi ses YouTube.